tog der godt nok meget vand ind i hundeskoven, Muller, hva'? For lige at se en gang. Det er helt fuldstændig tørt galt med alt det vand. Hva? Hej. Hunden kan jo slet ikke gå tur i hundeskoven. Ej. Inde på hundetræningsbanen. Det kan så også være lige meget godt muligt. Du skal ikke trænes på nogen som helst måde. Der er godt nok lige lov, for der er vand inde i hundeskoven. Det er der. Rigtig meget endda. Hvad? Måske, at hunden de kan lære at svømme derinde i stedet for nu. Kom her. Kom her. Ikke noget for dig, vel? Nej. Det gider du ikke ret meget. I sommer noget koldt vand, vel? Det er ikke ret godt, vel muligt. Ah, du gider da ikke koldt vand. Det ene vand gør du godt nok i. Det er skidt. Ja, ja. Der er jo også vand i åen. Det er jo ikke fordi... Ja. Snakke lige med en, der kørte ude ved Gammel Estrup. Og der var vandet lige ved at løbe over vejen ved åen af Algå. Og i Algåbo skulle vist være næsten oversvømmet. Der er vand nogle steder. Ja. Man kan jo også godt sige, at parkeringspladsen... Hele det er vist blevet til en sø. Det er blevet til en sø, det hele. Jeg tror måske også, at der er lidt vand inde ved kolonihaverne. Tror jeg faktisk. Hvad? Det er nemlig rigtig en fin hund. Høj, den er fin. Han havde lige en stol med. Det var smart nok. Så kan man sidde oppe i traileren. Ja, ikke i Danmark. Den går altså ikke i Danmark. Der er godt nok for mange regler her, så den går. Her er det i Tyrkiet. Det har været en helt anden verden. Anlægget ser også ud til, at det er lidt fugtigt derinde måske. Man skal jo snart have et amfibiekøretøj for at komme herud. Ja. Det går nok. Den er godt højbenet, den her gamle. Hvad han laver den, nå? Det var Christian, der kom med hans traktor der. Han er ved at ned og grave op i bækken. Og nok også hen ved havet, så. Så hvad? Skal du hen, Bette? Kom! Kom, Bette! Håret lige tilbage. For. Det kan vel ikke undgås. Hvad er det? Man kan næsten ikke. Kom en gang i butikken her. Det var også ved at sige, det var ved at stå lidt højt til dig. Nå. Han er så fået gravet, det er helt sikkert. Åh, jeg mister.
hvis jeg brænder jakken ud, så tror jeg simpelthen, at jeg blæser det svært. Det er der gode chancer for. Hvad er med dig, Bette? Du tager ikke så meget vind op, vel? Nej. Solen, den ligger lige der. Det ser vel egentlig nydelig ud, men ikke? Ja. Hæft, hvor er det koldt. Hold nu helt hundemund, hvor er det dog koldt. Det er fuldstændig vanvittigt hundekoldt. Ja. Sådan en ordentlig få det gravet her. Haha, Amuli. Det er jeg lov for. Der er gang i den igen her, hva'? Alle de vand, der er kommet her ind i land. Ja, det er jo så et spørgsmål, om det ikke vil fylde havet fuldstændig op. Jamen, det er jo ingenting, vel? Altså også noget i lavvandet, okay, det er der altså. Så det gør nu ikke noget. Nå, lad os lige se, hvordan det gik med den sol der. Ja, det er jo egentlig nydeligt. Jeg kan ikke sige andet, det siger nydeligt. Det her. Det er godt nok nogle blæversten. Ja. Nå, Ulrik. Det er hårdt vejr i dag, hva'? Hvad er du ved at finde dernede? Hvad? Hvad finder du? Muller! Hvad finder du nede i hullet? Tål, hvad er i? Mor, hun bliver glad for det, når du kommer hjem. Helt mudret til. Det ville hun sgu helt klart. Hendes dig i år. Ja. Solen. Jamen så... Så er der jo hældt vand på igen. Og så skal vi lige have installeret den her lille en igen. Den i hullet. Med inverteren ovenpå. For... Som jeg har sagt før. Den kan ikke lide frostvær. Så bruger den jo væske, så... Skal lige have den der ned. I hvor den kom fra. Ja. Her. Så den kan komme ned i sit hul. Der er for meget plads til den. Det har jeg ikke prøvet at bruge til. Ja. Så den er dernede. Man kan nok høre, at den brummer. Dig, så suger den af væsken. Og vi vil lige se her, at den er sat i start, så altså, selvom batterierne de er jo fyldt op. Men derfor kan jeg godt få den til at starte for at se, om den virker. Så har jeg jo haft strøm på bilen. Jeg har måske haft slukket. Og så går det egentlig bare ud på, at den her ledning, som kommer udefra med strøm, går ind i mit system her i bilen. Den flytter jeg jo så lige herover, ikke? Ind i den der, ja. Klok! Se så! Er der 220 volt på bilen. Og oliefyret. Eller hvad det hedder. Mit gasfyr har jeg sat til at varme, fordi jeg var jo nødt til lige at lave varme på bilen for at det er jo sådan, at hvis den ligger lidt varm derhenne i vandvarmeren, det kan man jo nøjes med at sætte varme på. Ellers så lukker den sgu vandet ud igen, mens der er så koldt. Ja, det hele er egentlig ved at være klar. Så skal jeg lige have tændt køleskabet. Og ja, jeg ryger lidt op måske. Ja, lige har ryget lidt op. Yeah.
kan jo godt være spændende. Jeg har egentlig ikke nogen plan ud over, at jeg trænger virkelig til at komme ud i verden. Hvad med dig, mor? Hvad kan du? Hun er altid glad, bare hun er med. Ikke også? Ja, det er du. Så kører det nemlig, ikke også, bitte ven? Fjerten har lige været til service. Frisk olie og sager, og alle filtre er skiftet. Og ja, der er diesel på til 500 km, godt og vel. Ja, så holder han jo i ombord, hvis det er. Ja. Jeg er jo lige inde og tanke her i Padborg. Og kommer til at se, at jeg kan snart dårligt finde rundt om det. De første gang jeg var i Padborg med lastbil, og jeg havde noget. Der lå der en 12-station her om på den gamle oksevej. I en skurvogn. Ja, den er sgu vokset. Jeg smutter. Ja. Så holder vi jo lige her. På en lille... Ja. Kan man sgu nok lige se herude. En usel parkeringsplads her. Jeg smutter. Ja. En 70 km før Hamburg. Og skal lige have en bitte smule spise, inden vi fortsætter. Og det er ligegyldigt, hvilken kanal man stiller ind på Danmark lige i øjeblikket. Så skal man høre på et eller andet med noget... Jeg tror, de spiller håndbold. Sådan lidt. Man kan ikke blive fri for at høre på håndbold. Så. Men der spiser vi da lige en gang her. Hvis det skal sgu nok blive godt. Så må vi videre igennem Hamburg og sydpå og se. Hvor langt vi når? Det hænger en måne. Og jeg er jo nok så fuldstændig mørk her, så man overhovedet ikke kan se mig. Men her har vi jo så holdt i nat. På en... Man kan ikke engang se, så mørk er det. Lige nu. Klokken er 6:30. Mandag morgen. Ja. Det er en raske plads her. Den er hende Bremen på motorvejen. Ja. Det er en el-ladeplads. Hvis man skulle have en elbil. Ja. Så det var da bare lige den lille hundeluftetur her i morgenstunden. Nej, bitte ven. Det er nu nok så mørk, så man ikke kan se en hundedyt. Ja. Ja, der er jo lys på. Og her kan vi jo lige blive ladet op. Ja. Nej, bitte. Der er så lige præcis ingen temperatur her i morgen. Og termometeret står på 0. Og jeg har haft den på 20 grader ind i bilen i nat. Det er passende. Og nu vil jeg se, hvad vi finder på. Jeg har endnu ikke nogen ordentlig plan for, hvad jeg egentlig vil. Udover, som sagt, jeg trængte til at komme hjem fra. Livet er absolut ikke beregnet til at leve på et sted. Det er det ikke. Ikke for mig i hvert fald. Men altså, det er en vældig solopgang. Det kan man vel egentlig ikke sige, at man arbejder med. Men det er så, vi gør. Vi gør det, Monarik. Det er så bestemt mig til i hvert fald at... Og køre til Luxembourg. Luxembourg, det kan man jo altid køre. Det er Luxembourg, det er ganske udmærket sted. Om det holder stik.
De havde lagt noget nyt beton der. Ja. Det er godt nok mere ujævnt, end nogen af de ringeste veje helt op i Nordnorge. Tyskerne, de plejer altså nok skal have motorvejen, de vil ikke lige, hvad det er gået et år til. Men det er i hvert fald noget værre. De er helt sikkert, at skatten de bliver rystet på den selv. Så var der også lige et skilt, hvor der stod Grunda Neuerung der autobahn. Så en eller anden dag. Og det var nok aldrig. Så brækkede de hele vejen op. Sådan er det jo. Ting bliver slidt. Alting har sin gang. Alting har en ende. En regnorm, den har to, var der en, der sagde. Frisk vand på markerne derinde. Men så kom vi også til det her stykke her. Det er jo simpelthen. Ej, lige før jeg tror, det er mere jævnt i min stuegulv derhjemme. Okay. Jeg er tosset med at køre. Jeg er simpelthen tosset med at køre. Jeg har kørt millioner af kilometer. Gør mig en lykke i lige her version nu, men jeg skulle have lavet fra Kim Larsen. Nå, mod op. Men det er godmorgen, mand, at det er 29. januar. Men så skulle jeg lige prøve mit oliefyr her en gang. Jeg synes, den slukkede så ondt i morges deroppe. Bremen. Og nu vil den kun ryge og være i vejen. Så jeg ved snart ikke, hvor mange mennesker jeg har ringet til. Og der er ingen af dem, der har tid til at lave sådan en skide eberspækker. Hverken i Tyskland eller Belgien. Og nu fandt jeg derinde i en i Luxembourg. Men han kunne sikkert lave sådan en. Han kunne kun lave nogle andre. Men han fandt en i selve Luxembourg by i morgen. Og han skulle kunne lave den. Så må vi ind til ham. I mellemtiden. Så fik jeg jo anbefalet at holde her. På den offentlige parkeringsplads her. Hvad holder vi også helt fint? Det er lige stedet for mig. Fordi jeg er jo nogle gange sådan. Det er ikke altid luksus, det der foregår. Men det er gratis. Det er også vigtigt. Kan du nu komme her, Bille? Fik den. En lille så lige noget hundesnak herovre. For det er jo åbenbart hundelufterpladsen herovre. Ja, vi blev så enige om, også mennesker, at det er nemmere at være hund, for de snakker samme sprog. Bjørnene skal de finde hinanden på et eller andet sprog. Tja, det må absolut være nemmere for hund. Det er ikke den, der skal sørge for, at der er det nye lille hus dernede. At min varme kommer til at du igen. Men nu er den hyggelige mekaniker, der var ufattelig hjælpsom jo. Fundet en, der kunne hjælpe mig med det. Så det kan kun blive godt. Og ellers, tja, hvad så? En lille hus, der ligger der hen bagved os. Ja, det er da et rigtig hyggeligt sted her. Og en kalesje med gerne der med foldet her, eller... Ej, den er sgu foldet lidt mere, end der er nødvendig. Ja, den godt nok. Ja. Den anden Renault der, den er også... Den trænger lige til at komme til bulesmækkeren. Ja. Vi vil lige se.
Og lige gå op i den lille by her. Luxembourg lige simpelthen. Jeg har altid godt kunne lide Luxembourg. Men jeg kan slet ikke huske, hvornår vi kom til Luxembourg første gang på motorcykel. Det er jo simpelthen... Jeg kan godt lide Luxembourg. De har det hele her. Og det værste er det egentlig, at jeg har kørt fra. Ja, nu har jeg kørt fra Fjernten. Og her ind midt i det hele, faktisk op til Luxembourg. Men jeg har kørt af den kønneste vej, der overhovedet er i Luxembourg. Og jeg havde jo ikke tid, for jeg skulle skynde mig ind til ham, mekanikeren, inden han gik hjem. Så, ja. Manjana, manjana. Der er vi lidt. Porcupiner. Ja. Det er så fint. Mange voldsomme trafik, der er det. Ja, det er. De kører nærmest som tørs alt. Men vi er vel også nået hen på den tid af dagen, hvor folk vil hjem på arbejde. Det er... Ja, det er jo det, jeg kalder en håndbil på, ikke? Lige før den smutte ind i garagen på kamperen. Ja, det er jo skammelig at ved at være mørkt. Og de har godt langt mange ting her. Nej, det er ikke så. Så fint, må man sige. Ja. Den er nydelig nok, ikke? Derovre. Jo, jo. Jesus. Jesus og fiskerne. Og der er op dit bitte fjol. Skal aldrig være så dum. En frygtelig betrætning er der, men... Jeg kan bare godt lide, at jeg har gamle forretninger. Tja, den siger jeg jo forbi. Hvad skal du nu snus? Ej, kæmpe næs. Chokoladehus. Jamen, skam, mand. Det er lidt tid, mand. Tid er jo noget, man tager, altså. Så. Det kan jo altid blive om en anden gang. Så længe... jeg siger bare, så længe man er levende, så kan man jo gøre det om, ikke? Fine hus. Ja. Der er jo. Jamen. Ja. Det er jo ikke meget vand i mit længere, ikke? Det er godt, hvad jeg lige må gå her forbi en sommerdag. Ja. Jeg troede jo sådan set, at jeg har set alt i Luxembourg. Men nu er der to byer på den her tur, jeg ikke har set før. Det er simpelthen bare ikke i år. Og det vil så også være godt. Så må vi nok hellere tilbage og lave noget at spise. Ja, smutter. Vi må have noget at spise. Så ser vi så. Det var jo aldrig. Så er det jo simpelthen klar. Det var lige godt utroligt. At man sådan lige kan stå og klar at gøre her. For at få noget at spise.
Der skal ikke så meget i det. Très bien. Og nu lige om et øjeblik, den der, den lige lyser ikke så ordentligt. Så på med den der, så er det lige 3 minutter. 3 minutter, ikke højst.